Den eksponentielle funktion. Den eksponentielle funktions forskrift er f af x er lig med b gange a i x'te, og her ser man to forskellige eksempler på en positiv og en negativ vækst. Den positive siger man, at den er voksende, og det er den, fordi dens a-værdi er over 1. Og den negative, den er så aftagende, fordi at dens a-værdi er over 0, men under 1 stadigvæk. Og a, det er vores fremskrivningsfaktorer, som findes ved at sige 1 plus r, og r er så vores vækstrate eller rente, som omvendt findes ved at sige a minus 1. Og r, det siger noget om den procentvise stigning for eksempel, men det skal stadig beskrives eller angives i decimaler. Så hvis man for eksempel har en rente på 5%, så skriver man det som 0,05. B er skæringen på y-aksen, og findes ved at sige f af 0 er lig med b. For der hvor vores y-værdi er 0, så kan vi aflæse vores b-værdi. Bestem a og b ud fra to punkter. Det kan gøres ved at stille punkterne op sådan her. Så du har punkt 1 med koordinaterne x1, y1 og punkt 2 med x2, y2. Og finder du a ved at sige x2 minus x1 er rod af y2 divideret med y1. Beviset for det kan findes ved at dividere y2 lige med b gange a i x2 med y1 lige med b gange a i x1. Og så allerede her, så kan vi se, at b'erne de kan gå ud med hinanden, og så tilbage har vi det her. Og så kan man med potensregneregel 2, som siger, at når to potenser har samme grundtal, kan man fjerne det ene grundtal og trække eksponenterne fra hinanden. Så vi kan altså samle de her to a'er, så det bliver til y2 divideret med y1 er lig med a i x2 minus x1. For at få isoleret det her a, så tager vi det her og siger, den x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1 er lig med a. Og det var gerne det, vi skulle finde frem til. Og b findes ved at sige y1 divideret med a i x1, eller så kan man tage udgangspunkt i punkt 2 og sige y2 divideret med a i x2. Jeg har valgt at tage udgangspunkt i punkt 1, så mit bevis det lyder på y1 er lige med b gange a i x1, og du vil gerne isolere b, så du tager bare alt det her og dividerer over y, så der står y1 divideret med a i x1 er lige med b, og det var gerne det, det skulle give. Et eksempel på det kunne være, hvis vi havde to punkter, der havde koordinaterne 3,4 og 5,16. Så tager vi først vores x-værdier og trækker fra hinanden, så der står 2 her. Og så dividerer vi vores y-værdier. 16 divideret med 4, det er 4, så kvadratroden af 4, det er 2. Altså er vores a-værdi 2. Og b, så tager vi y1, som er 4, divideret med vores a-værdi 2, i tredje vores x1. Og det giver 0,5, så vores formel er altså f af x er lig med 0,5 gange 2 i x'te. Fordoblingstid kan bruges til, hvis man gerne vil finde ud af, hvor lang tid der går, for at vores y-værdi er blevet fordoblet. Og man kan den også bruges til, der kan man bruge den til at se, hvornår den bliver halveret. Men i det her tilfælde, så er det altså fordobling. Og den her periode fra x1 til x2, den kaldes T2, som er fordoblingskonstanten. Og vi har igen et x1, y1, x2 og y2. y2 kan også beskrives som 2 gange y1, da det netop bare er en fordobling af y1. Og formlen for at finde den her fordoblingstid er T2 er lig med log 2 over log a. Beviset for det findes også ved at dividere den første formel her. 2 gange y1 lige med b gange a i x2 divideret med y1. Der skal simpelthen stå 2. Divideret med y1 lige med b gange a i x1. Så kan vi både
det må du undskylde, Anders. Så kan vi både lade de to y1'er gå ud med hinanden, og b'erne. Så har vi tilbage 2 lige med a i x2'ene divideret med a i x1'ene. Og vi kan igen bruge potensregneregel 2 og lave det om til 2 er lige med a i x2 minus x1'ene. Og der ved vi så, at x2 minus x1, det er det samme, det står lige her, som t2. Så det bytter vi ud lige nu. For at hive t2 ned, tager vi logaritmen af 2 og logaritmen af a i t2'ene. Og nu kender vi så logaritmeregneregel 3, som lader os tage t2 udenfor og gange den med logaritmen af a. Så det er det, vi har tilbage lige nu. Vi vil gerne have t2 til at stå alene, så vi dividerer log 2 med log a, og så har vi t2. Og det var gerne det, vi skulle ind med. Eksempler på fordobling, eller hvornår man kunne bruge fordoblingstid, kunne være, hvis man vil finde ud af antallet af tvangsopløste firmaer på et vis antal år, sådan hvor lang tid der går, før de er fordoblet. Tager man log 2 divideret med log a, sin a-værdi, som i dette tilfælde er 1,3521. Og det viser os så, at der vil gå 2,29 år, før antallet af tvangsopløste selskaber fordobles. Eksponentiel vækst, det er generelt, når noget vokser eller aftager med en fast procent per tidsenhed. Og et eksempel på det kunne være vækstformlen, som er kn er lige med k0 gange 1 plus r i ente, som jo basically er det samme som den formel, vi så til at starte med, hvor kn det er bare vores y-værdi, og det er vores b-værdi, det her i parentesen det er vores a-værdi, og så er det vores x-værdi. Et andet eksempel kunne være bakterier, som fordobles sådan med fast procent hver time, eller fast, ja. Så hvis vi starter med at have 3 bakterier, så vil vi efter en time have 6, så 12 og så 24. Ja,